Hej alle sammen, i dag skal vi teste vores bot, hedder det, til vores main server. Som I kan se her, så sender den sådan en her, shop tamtam ting, som er sådan her, som man kan ændre ind i indexfilen derinde, når man har downloadet den, og ændre billedet her. Og det eneste man egentlig bare skal gøre, det er, at man skal skrive /shop embed, og så sender den det automatisk. Og så har vi så, at den opretter i de forskellige opretrum. Og så når man leaver igen, og nu skal jeg lige trykke her, leaver igen, så sletter den det igen. Så har vi ticketsystem, ret nemt. Her skriver man, hvad man skal have hjælp til. Så har vi ansøgning, det kommer der, hvad man skal vælge, som vil sige, i politi, læge, hvad nu dele man skal have. Så har vi unband, udviklere og klage. Unband, der kommer det samme som ansøgning, og klage, der kommer det samme som ved support, hvor man bare kan skrive, og shop, der opretter den bare en ticket. Så hvis vi nu siger, at vi skal have en support ticket, og vi siger Felix snyder, så kan jeg så skrive /add user. Så kan jeg så vælge at sige, hvis jeg er nu en admin, så kan jeg sige Felix. Så er der den simpelthen Felix til det her. Nu er han så ejer, så nu kommer han jo så med herind. Men ellers så kommer han med herind. Så må man så også fjerne remove. Og det samme her, opret stabrum. Nu kan vi se her, hvor det hen. Der er opret stabrum. Opretter automatisk stabrum, og så er det mere overskueligt.